Hvad har I siddet med at sige ved bagerste række her? Hvad har I siddet ved bagerste række? Hvad har I siddet ved bagerste række? Oliver! Det er Nigeria. Okay, jeg laver lige sådan der rigtig godt filmning. Ja. Har du overhovedet kamera der gang? Ja. Bliver man prøver med t-shirt. Så.